Der er ikke noget i vores efterforskning, eller de dokumenter, vi har gennemgået, eller de ting, vi har fundet, eller de vidnesberetninger, vi har fundet, der kan underbygge, at der er tale om en terror. Tilbage. Når vi måtte have noget mere, så skal I nok få information, men ellers skal jeg tak, fordi I kom.